Jeg bliver ved med at sidde og have den her fornemmelse af, at du er en med en vis status, enten i dit fællesskab, i omverdenen, det kan også være arbejdsmæssigt. Du har en status, altså du er sådan sat op lidt i forhold til andre mennesker. Det kan være, du er sådan berømt. Det kan være, du har en episk arbejdsmoral. Det kan være, du er boss i dit eget firma. Det kan være, du er leder på dit arbejde. Altså, du er velanset, men den her person fik dig til at føle, at du ikke var særlig meget. Den her person fik virkelig dig til, på trods af hele omverdens velanseelse, og hvor godt de kan lide dig som menneske, så fik den her person dig virkelig til ikke at føle dig som særlig meget. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvad det handler om, og hvad det er, de vil. Hvorfor deres energi er så meget, og så bliver jeg ved med at høre, at du er så sprød. Du er så sprød. Så lad os se, hvad det handler om. Hvad er det, vi skal vide om det her? De holdt rigtig meget skjult for dig. De holdt rigtig meget skjult for dig, og de er altså ved, de er på vej til at poppe op igen i din virkelighed. Og det bliver ikke let. Lad os sige det på den måde. Du bliver vred. Jeg får at vide, at du skal tillade vreden at komme ud. Tillad vreden at eksistere, fordi du har altid været et medmenneskeligt menneske, der holdt facaden og ville det bedste for andre, og det skulle ikke ramme alle andre, når der skete noget i dit liv. Men du skal tillade dig selv at være vred på den her person. Tillade den her person at finde ud af, at du er vred. Det er en, der ikke kan være i sin rolle. Men hvad er det, de vil? Personen elsker dig stadigvæk. Jeg bliver bare ved med at høre, at de har et forskruet syn på, hvad kærlighed er, på grund af deres egen trauma, deres egen opvækst, deres eget pisselort, rent ud sagt. Fordi de bliver bombarderet med tegn nu, ligesom du selv gjorde. Og de synes, du er helt magnetisk. Du har altså haft et glow up siden. Og den her glæde, du render rundt og udviser, fordi sådan er du som menneske, den dræber dem langsomt. De var undvigende. De følte sig meget let fanget. De var meget fanget af omverdenen, hvordan andre så dem og ville gerne fremstå fantastisk, men var meget let faktisk for alle andre at have indflydelse på. Også rigtig dårlig indflydelse. Det kan også være sådan noget med misbrug i den ene eller den anden format, og at de var gode til at lade som om du har en meget, meget dyb sjæleforbindelse med det her menneske. Og i en periode, der frygtede du faktisk, at de ville hævne sig og prøve at ødelægge dit image. Der har været stillhed længe, men kommer ind igen. Tillad dig selv at sige det, du skal. Du skal have lov til at have en afslutning. Du skal have lov til at have en lukning. Du skal have lov til at finde ud af, om det her det rent faktisk er noget, der er værd at satse på igen, eller om det ikke er. Fordi den her person, de er rigtig gode til selv at skabe konflikt, men så snart, at du følelsesmæssigt ytrer noget, der ikke er sødt og dejligt og behageligt for dem, så har de det med at ikke? Udtryk, hvad du håber for udtryk, når de kommer ind igen, for de kommer ind igen. Og hvis de så rent faktisk er moden bare lidt, så kan de tage det. Som en mand, hører jeg, eller som en kvinde. God dag.